jeg har kæmpet for det her så længe, og nu er man her, så det er helt sindssygt. Jeg kigger ikke på min konkurrent, når jeg står og venter. Jeg bringer den bedste pakke af mig, og det kan jeg ikke ændre på, uanset hvordan de ser ud. Det, jeg tænker på lige nu, det er bare, at jeg skal huske mine poseringer. Jeg skal huske at smile med tænderne. Det har jeg meget svært ved. Og så skal jeg bare ind og gøre mit bedste. Det er rigtig vigtigt for mig, at jeg går derop og viser alt det, jeg har arbejdet for, men samtidig også sørger for at være mega feminin. Hvis man har store muskler, og man ikke gør noget ud af at se feminin ud, så kan man godt blive grov at se på. Og det er ikke pænt, når man går ind på scenen. Thank you.